Gør noget godt og aflever dine brugte briller i din lokale synoptik. Sådan lyder opfordringen fra Optikerkæden og Dansk Blindesamfund, der vil sørge for, at børn og voksne i Ghana får glæde af dine brugte briller. Synoptik er jo en af de største optikerkæder i Danmark, og vi har mere end 80 års erfaring i optikerbranchen. Det giver et særligt ansvar. Vi har derfor valgt sammen med Dansk Blindesamfund at åbne en optikerklinik i Ghana. Synoptik og Dansk Blindesamfund har som de første fra Danmark etableret en optikerklinik i Ghanas hovedstad Accra. Klinikken hjælper indbyggerne med at få et bedre syn. I et land som Ghana, så er der også mangel på optikere, der er mangel på øjenlæger, og det er ikke alle, der har råd til at købe et par nye briller, så der er faktisk et rigtig stort behov. Vi har fået et rigtig stor succes med det her projekt, men vi har desværre lidt svært ved at følge med. Derfor går vi bredt ud nu og opfordrer alle danskere til at gå hjem, åbne skufferne, finde de gamle brugte briller frem og komme ned og aflevere dem i den lokale synoptikbutik. Så skal vi nok sørge for, at de kommer ned til klinikken i Ghana og gør gavn der. Dansk Blindesamfund er en vigtig del af indsatsen i Ghana, hvor man har et stort netværk. Det gør det muligt at få briller ud i hele det vestafrikanske land, så indsatsen ikke kun hjælper i hovedstaden, men også folk på landet, hvor der er stor fattigdom. Sammen med Ghana Blind Union laver det, vi kalder mobile klinikker, hvor vi pakker udstyret ned, tager personale med og kører ud af hovedstaden. Der bliver annonceret radioen tid og sted, så folk har mulighed for at møde op. Så stiller folk sig i kø, og der er rigtig mange mennesker i kø. Og så gennemgår de en synsprøve, og de får rådgivning, og så får de udleveret de briller, som danskerne har samlet ind i synoptiksbutikker. Behovet for briller i Ghana er kæmpestort, og der er faktisk behov for alle slags briller. Det gælder både almindelige læsebriller, det gælder solbriller, og det gælder briller til børn. Vi skal huske på, at mange børn er helt afhængige af briller for at kunne følge med i skolen. De ældre har naturligvis også behov for briller, men i mange tilfælde er de også glade for bare en lup til at kunne læse med. Du kan hjælpe Optikerklinikken i Ghana ved at aflevere dine brugte briller i din lokale synoptik. Yo,